Hej, her er det Henrik Bækgaard, som kort vil vise, hvordan man i Google Sites kan lave et debatforum. Jeg er inde i redigeringsmode nu, som det tydeligt ses, der er en værktøjslinje her, og jeg går over og vælger indsæt over til venstre, og jeg går helt ned fra neden herover og jeg vælger flere gadgets. Jeg har valgt flere gadgets, så skal jeg skrive noget heroppe, som jeg skal bruge, nemlig talkey, og det skal man huske, der er ikke anden for, så må man skrive det ned i sin telefon på en note, talkey, og når jeg trykker søg på den, så kommer jeg ganske simpelt ind på en gadget, som giver mig muligheden for at skabe et forum. Den står her, talkey forum, som man kan se, og den trykker jeg på, og så siger jeg vælg efter, måske de har læst, hvad der står der, det er nu ikke nødvendigt, og så kan jeg simpelthen gå ind og lave min gadget. Jeg vil sige, at den ikke behøver at være 2000 i højden. Den kan efter min erfaring for eksempel være 700. Det tror jeg er meget passende, og man kan vælge her, om det skal være standard eller lærred. Jeg vælger bare standard, og bredden er 100%. Jeg kan selvfølgelig også gå ind og vælge en anden bredde, hvis jeg vil det, og så siger jeg OK. Så vil dette talkey simpelthen lave det forum til mig, og hvis jeg vil gå ind og redigere i det, så klikker jeg lige på den. Jeg er stadig i redigeringsmode, som man kan se på værktøjslinjen, og jeg går ind i egenskaber her, og inde i egenskaber kan jeg så vælge om, hvis der er noget, som jeg ikke er tilfreds med af det, som jeg har valgt. Så kan jeg sige gem, og så er mit debatforum faktisk allerede lavet. Men jeg skal være den første, der signer ind, for at det er mig, der ejer det, så jeg siger sign in med min Google-konto. Den er jeg jo allerede logget ind med, så den kan jeg bruge uden videre. Og her klikker jeg så på Google, og når jeg har gjort det, så vender vi tilbage til mit Google-site, og her er der nu oprettet et forum, som man kan se. Jeg kan inde i dette forum gå ind og starte en topic, hvis jeg vil det, og jeg kan lægge et nyt ned her, men jeg kan også lige inden jeg gør det, gå ind i Edit Profile og rette, hvis der er noget, for eksempel jeg vil have ændret i den profil, som jeg har på til mit forum, og jeg kan også gå ind i forum administrator, det er jo mig, der også er det. Jeg kan for eksempel gå ind og ændre navnet her, i stedet for at kalde det All Forums, fordi det er jo dansk det her, så kunne jeg for eksempel bare kalde det debatforum, hvis jeg vil det. Og så har jeg så mulighed for også at vælge forskellige andre features her, som jeg ikke vil gå ind på. De andre faneblade heroppe kan jeg også gå ind og vælge på og ændre på, hvis jeg vil det. Vælger jeg ikke at gøre i denne omgang, så jeg går bare ud af det her igen, sådan der. Yes, og jeg trykker save. Så nu vil mit debatforum så i stedet komme til at hedde debatforum i stedet for all forums, som man vil kunne se, hvis vi trykker her på debatforum. Sådan. Vi kan se her øverst, nu hedder det debatforums, og jeg kan gå ind og starte et topic, hvis jeg vil det, og så kan jeg skrive en titel og en post, og så kan jeg så, jeg må hellere lige prøve at gøre det. Vi kan for eksempel sige en test her, og jeg kan skrive, jeg synes, at test er super god. Og så siger jeg post topic, og når jeg har gjort det, så står den her, som det er tydeligt at se. Jeg kan også gå ind og ændre navnet på news, hvis jeg vil det. Der er forskellige muligheder inde under forum administrator, men det kan man selv prøve at lege videre med. Det var alt for denne gang, så let er der at lave et forum.